Hi. Now it's December and I've been making flower bouquets for you for a whole year. And with these mandala flowers, I wish you a happy new year. And thank you for following and commenting all the bouquets. I think it has been a great project. Hej. Rigtig godt nytår til jer. Nu er det jo endelig december, og jeg har lavet buketter til jer et helt år. Og jeg vil ønske jer godt nytår med de her mandala flowers. De har været rigtig smukke at lave, og jeg synes, det skulle være en helt speciel buket her til sidst. Hallo. Endelig december. Und mit diesen Mandala Flowers möchte ich euch gern ein wunderschönes neues Jahr wünschen. Für ein ganzes Jahr haben wir Blumensträuße gemacht und ich habe diese besondere Blumen gemacht für Dezember als Neujahrs. Die sind ganz anders zu machen als viele von den anderen Blumen. Und die zeigen eigentlich weiter, weil nächstes Jahr habe ich vor, Mandala zu machen, jedes Monat. So, ich zeige euch, wie man diese Blumen einfach machen kann in einem kleinen Video. Und wir haben auch ein Template gemacht. Jeg vil lige vise jer nogle trick til, hvordan man kan lave de her blomster i en lille video. Og der er også det, de er sådan et tegn på, hvad vi skal gøre næste år. Næste år vil jeg gerne have et projekt med at lave mandala en hver måned. Så der ses vi forhåbentlig igen. Og next year, I would like to show a mandala to you every month. So this is also looking ahead with the mandalas, and I'll make a little video where I show you how to do this. Now I will show you some tricks how to do the mandala flowers for the bouquet. They're all different and I just played with the techniques. We make a template so you can see very close how they are made, but I would like to show you some tricks here, and surely the basic. Jeg vil gerne lige vise jer sådan det helt basale til de her mandablomster, for det betyder rigtig meget, at man får startet godt. I tager en strimmel og folder. This is the basic for the mandala flowers. You take one strip and fold it into halves and then into quarters. Zuerst faltet man zu halbe und jetzt hier habe ich gefaltet für viertels. Nu er det foldet i fjerdedel. Og så tager jeg lige og vender den her, så det hele er bjergfolder. Kan I se det? Alles ist jetzt bergfalze. Og så tager jeg igen og folder her. Holder den der op til, og så får jeg fjerdedele. Now I fold to quarters. No, not to eightels. Achtels. So. Da-da-da-da. And all these valleys I will turn to mountains. This was already a mountain. Alle diese Tale wende ich jetzt zu Berge, so dass alle jetzt Bergfalze sind. And I put on the glue here, just a little dab of glue here on this side of the mountain. Ganz genau, dass man Kleber auf alle Bergseiten setzt. Und dann zwei Finger hier und in jedes Berg
Hidder Tvischen, så sætter I alle bjergtoppene ind på. Og I kan lige tjekke, at det her, at det er lige. Er I med på det? Ja, jeg tror, I kan se det. Sådan. I hope you can see it. This is all the mountain tops. And you can check that it gets very accurate. And when we free it, it will be like this. And this is our start for the flowers. So, now I will take blue foam board and the others I have made of these, and you must have this template as well, the measuring template. And we put this here. Actually, you can take it and put this around because hvor har vi den hen? Der. Se, så er den som vi lavede den, og så kan vi lige sætte den rundt om. And you simply just put it around here. And to keep it at the right place, I put in a pin or two. Vi sætter lige på nåle fast her, for lige at holde den på det rigtige sted. Se, når det blomster, jeg laver, så limer jeg ikke imellem, når jeg nu giver mig til at føje til. Så tager vi her og lægger. Så jeg limer selvfølgelig i spidsen. So you can tear these apart. It's much better than cutting. And for this one, I'll put two petals in between here. Can you see that? And here I'll just put glue, add glue here at the top, like this. And here I will already have a pin, so I'll take the pin and put it in here. But here I don't glue. Und man kann sagen, das ist eigentlich schon sehr schön und ich könnte hier fortsetzen mit ein bisschen oder hier, da habe ich bloß reingesteckt, so, das ist eine ganz tolle Blume, womit man anfangen können, könnt ihr sehen, so. Hvis jeg nu synes, det skal være sådan her, så limer jeg den selvfølgelig. Så kommer jeg lim på begge sider og sætter dem ind. Men jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer, hvordan vi ruller sådan nogle som de der. Det er den samme, som jeg har sat herind. Så kan vi lige putte dem derind også. I would like to show you how to make the decoration as well. And here I need a cooling pen. Right here. And then I just take this away for a while so you can see it. Can you see this? Yes, it goes very fine. The thing is, when we want to roll this, we have to make a start position a bit down. Let us give this a light. Squeeze it a bit, but not so it's totally flat, just a bit. Se, nu har jeg lige klemt dem her, bare lige sådan en blødt klem. Jeg har her en bisschen gemacht, aber nicht so, dass es ganz flach ist. Und hier setze ich dann meinen Pen hier, das ist unser
startposition. Nicht oben, sondern ein kleines Stück und dann zieh und dann könnt ihr rollen. Weil es muss Platz haben, um dass wir eine schöne Bogen hier machen können oder Rolle. Altså, man går lige lidt ned, og så ryk lige, og så ruller I rundt. Fordi ellers er der simpelthen ikke plads nok, og så giver det sig til at krølle og sådan noget hernede. Det er hele tricket, det er lige, at man skal den vej rundt. Og nu overdrev jeg nok, for jeg synes, de blev lidt store i hovederne her. Men this is it. I think I did it a bit too much, because I wanted to make sure you understood, but so I'll just tighten this up a bit. Så jeg tror, jeg overdrev lidt. Ja, godt lige sådan her. Jeg har bare en bisschen übertrieben, om der siger, at jeg forstehen kan. Så jeg har det nok mal gemacht, og jeg ser det viel besser aus. Und die kan man dann ziehen, så das eine Bein ein bisschen länger ist. Und können wir hier bisschen formen und dann haben wir hier da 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 da, guck mal, schöne Dekoration, seht ihr das? Und das klebt man natürlich, wenn man das so haben möchten. Man kann auch so eine kleine süße S machen, dann nimmt man nur eine Blatt, also wenn man lässt ein kleines bisschen S, die habe ich gebraucht in den her, okay, seht ihr den? Er meget fint, synes jeg. Det er den der. Den er sjov at bruge. Og man kan jo selvfølgelig også bare lave dem enkelt, men de bliver meget stærkere, synes jeg. Så den ene, den gør jeg ligesom før. Kører ind her og ruller. Men så har jeg enden her. Og den kører jeg faktisk helt tæt på, for den skal bare lige bukkes lidt. Så har jeg den. Er det til at se? Ja, det kan I godt se. Er den ikke bare fin? Og den kan man sætte ind her. Sådan. De andre kan man også sætte her. I stedet for dem der. Så kan man sætte... Laver jeg lige sådan en igen. Så kan man sætte dem ned der. Det er også rigtig flot. Se, nu tror jeg, jeg har vist jer alt, så I kan lave de smukkeste blomster. Og jeg laver en template, hvor I kan se selve dekorationen. Der var egentlig, jeg ikke havde fået limet. Den skal da lige limes. Se, jeg limer ikke alle de her helt tæt sammen, fordi det er bare blomster. Og jeg synes godt. Det kan I jo selvfølgelig se, at de der, de er også sådan lidt levende. Denne her, der er det spidsen, jeg vender op af. Hvor jeg tit ellers er den til at vende nedad. Rigtig god fornøjelse med det. See you next year. Vi ses næste år til mandala. Vi ses næste år til mandala.